Nå, vi spiller FIFA igen, det gør det nu. Vi har også pakker, vi skal åbne. Nej. Ja. Så har du bare fået noget godt. Har du lavet eye-compact? Du skal lige lave en syg på den eller et eller andet. Bam, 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 bam. Der er workout. Ja. Hvis du får... Fabinho. Nej, Fabinho. Ej, det er ikke varmt nok? Det er fint. Han løb derud. Du kan sælge ham. Hvor meget går han på? Du kan... Walker. Den går for over 100k. Nå, men det er en god pakke, det der. Den går for over 100k. Nå, varmt. Nå, det kan du godt finde ud af. Varmeste. Det er varmt, W, for resten af. Vil du også åbne en? Efterskole. Jeg gør. Hvorfor spørger du om det? Er du på efterskole? Nej, jeg er gået ud og købe dem. Nå, hvem åbner? Så skal du også lige så meget pack-lock. Der er højst, der er lige blevet sat en høj standard. Så er der Icon. Hvis det... Ja, yeah. Det tror jeg. Det er Deason, den, ikke? To på. Ja. Han jo! Han er varm. My guy. Han er varm. My guy, Erik. Skal vi lige åbne den sidste? Men jeg forstår ikke, der er en, hvorfor er der en pakke, der koster mere i FIFA points, men mindre i coins? Det giver ingen mening. Jo, Walkers. Er det Walkers? Ja, det er Walkers. Nå. Parati. Det er lort, eller hvad? 20 på. 15 på. 20 på. Du har lock åben flere. Er det sammen at gøre det? Den største pakke nogensinde med hele 30 af 30 komplænger spiller engangskort. Den er god. Men det er ikke mig, der har lukket, det er alle andre, der har det. Walkers. Jo, der er Walkers. Åh, det bliver godt. Mike Nunn. Det er en mål, mand. Fuck, mand. Alle hjerter røg bare helt op i halsen der. Det er fordi, han er på Frankrig. Frankrig. Bro, dit luck. Det er fordi, jeg er på nyt internet. Det var derfor. Men vi åbner det næste. Har jeg en smukkig pakke? Fritz. Nu vil vi åbne næste pakke. Ville har den. Prøv at kigge, jeg skærmer dig til venstre eller højre. Eller lyset. Hvad sker der nu? Nej. Den der. Er det ikke en trappe? Lyset går ikke op til højre. Nej. Der er ikke noget pækkeligt. Nu var jeg ikke inden for ham der. Hvem? Damsgaard, hvem er det? Har du godt hånd? Jeg skal bare kviksel ham der. Ja, bare kviksel. Ja, han er dansker. Højbjerg. Væk. Damsgaard, hvem er det, der søges lige nu? Are you serious right now? Det er jo ham, der kender spilleren før. Spillet gør jeg jo for sindssyg. Han er varm. Jeg giver Ville en stor is, hvis han skal arme af hele Ville, eller hele Ilum. Og stilet. 53. Det er fucking puppyhold, jeg har. Jeg skal fandme have lavet et nyt hold i det her. Hillburger! Hamburger. Jamen, jeg fatter ikke en skid af det her. Hvor, det gør jeg heller ikke. Han har fået rigtig kort, ham der. Det er måske ikke så godt. Din venstre var ikke et dårligt hold. Okay, 100.000 og sådan noget. Men jeg overvejer lidt at sælge nogen, for jeg har nogle rimelig gode spillere. Gündogan. Men jeg burde bare sælge fucking mange af dem. Så jeg har i klubben. Jeg overvejer bare lige, jeg skal nok sælge en masse spillere, så lave et nyt hold. Så er det ikke bare en time at sælge. Du har Walker. Jeg har mig lige fået her, ikke? Jo, han er god. Han er rigtig god. Så højre bak. I stedet for ham, der er A-trends, han er skidt. Han er poopy. Kan jeg lave sådan en SBC der? Ja, du kan godt lave eye-campaign. Så kan du åbne sådan en legende. Hvor gør det hen? Bygge en trup udfordringer. Når du har ikke også klaret dem? Yes. Næh. Nå, okay. Nå, kan jeg så lave den der grundlæggende et. Den skal du først. Dem alle sammen? Ja. Hvad fanden? Det er kun sådan en tru, du skal sætte ind. Men det er faktisk... Du skal bare sætte en bronzespiller ind. Det er virkelig lovligt. Jeg fatter hat af alt det her. Bruger du ham her? Træne slås, lave skies. Bruger du ham her? Se vi en. Jamen, han er untradable. Han bruger mig. Nå, fordi de skal have en vis rating, eller hvad? Ja, præcis. 86. Er det bare videre, vi skal bruge? Ja. Så skal han... Vi skal ud og prøve, hvis han skal gøre det. Ja, men overhovedet wave eller den der icon er, hvis man skal bruge så dyre spillere. Det venter med at indsætte den til, vi ser. Jamen det er det, jeg tror heller ikke, den er wave. Fordi vi pækker sikkert en eller anden. Bum. Men bruger vi ham der i det? Men er det konti nok? Ja, det tror jeg, det er. Markus nede. Lad os gøre det. Ellers kan vi kan nok godt købe dem igen. Er der icon ham der? Nej, det er bare den. Nej. Det er den der med forhold lave, de der. Der er ikke noget. Og vi fik en japaner, prøv at tænke Øsje, for at få ham som i icon. Nej, der var en. Nej. Det er ikke icon pack. Det er ikke icon. Den 86 plus. Okay, bør. Det er nu. Vi får 100% lort. En abdi handskal. Hvorfor er det max 86, det er lort? Nej, det er godt til at starte. Hvor hulligt. Så er chat. Hulligt. Nej. Nej. Det er en god start. Det er faktisk en god start. Det er fuck er det der? Det er han har gode stats.
Han dem? Hvad siger chatten? Hvad siger chatten? I forhold til start. 400k. L. Chat, hvad siger det? L. Klip det op. Det er V. Ja, chat. Dobbelt V. Hold sgu dobbelt V. Det er dobbelt V. V, V. Det er fint. Okay, chat. Men hvad? 400k, var der en, der skrev i chatten. Ja, muligt. Kan I ikke lige skrive, hvad han går for? Chat, hvad går han for? Spil. Klub. Tjek pris. Tjek lige prisen. 300k. 20k. 20k, hvad er lav? Nej, det er sgu da godt. Jeg prøver at kigge. Ja da. Man kan ikke sælge dem. Nej, det er jo godt. Det er jo godt. Det er jo godt. Vi har en 4-4, eller hvad? Okay. Det er lækker nok. Det er fint. Det er fint. Ja. Man kan ikke sælge ham, mand. Hvad fanden er det for nej, noget? Nej, men det er, han er jo god til det. Prøv at kigge, han er fire finder, og han går i det er da lige meget, hvis han er fucking worthless, mand. Han er ordentlig god. Jeg snakker business, han snakker ikke fucking fodbold. Nej, men prøv at se, du har tjent over, hvad du har lavet over for ham. Det har jeg da ikke. Jeg har gjort min penge værdiløs. Er du god til FIFA, Jax? Jamen. Ja. Nej, jeg er fucking dogwater. Jeg skal spille mod Ville. Det er sindssygt. Okay. Så skal jeg lige have en kontor. Er det dit hold? Ja, vi skal køre den nye spiller til ham. Okay, nu bliver det tryhard. Ja, ja, ja. Han sover ikke på den. Hvad skal vi have til at opstilling? Haraldsson. Ja, jeg ved godt, hvad du skal. Må jeg vise? Vavu Kulisawa. Jeg ved faktisk ikke, hvad du skal have, for at være helt ærlig. Den. du har lige sagt twist. Nej, baby. Der ender siger 4-2-2-2. Hvad? Fuck, det ser grimt ud. Nå, du skal lige trykke options. Options? Prøv at trykke options. Hvis du gerne vil have det væk. Ej, hvor det ser grimt ud. Nå, det er fordi, du har det der på. Hvorfor har jeg det på? Jamen, det er fordi, du... Vent, du skal lige prøve at trykke den der knap ved siden af... Options. Ved siden af firkanten. Den her. Og så en struktør. Hvad division er du, Chex? Nej. Ja, tak. Hvor er det til på, Chen? Pok. Åh, der er bare ikke noget boldkontrol på de her mongoler, så man. De er også danskere. Nej. Hey, hvad så, Ville? Ja, tak. Nej. Hvor er det til? Nej. Skud. Ambitiøs skud på mål, vil jeg sige. Seks. Nej. Jeg er ikke på bolden. Han griber. Ja, tak. Kom så, du. Trækant. Nej, det er ikke sandt. Hvad så Ville, mand? Hvad så Ville? Kom nu lidt. Det er ikke sandt, det her. Kom nu lidt. Okay. Hvor er den modstand? Kom nu lidt. Nej. Jeg varmede op i Ilum for at give test til nogle 11-årige, det er helt sikkert. Vi skal bare lige varme op. Ja, tak. Bang. Fucking skud. Det er jo tilbage til herrefodbold, det her. Fuldstændig. Shololololo. Nu så. Ej, det er jo pinligt. Altså, jeg siger bare, det er bare OB. Bedste hold. Nej, det er jo ikke skruet. Nej. Så er der sejler rundt. Ej, mål! Når det er gritty bagefter, når det er gritty. Ja, vi laver støtte, vi laver. Skal jeg lave støtte, hvis vi vinder? Hvis du scorer igen, så laver lige lave jubel scene. Syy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 
Ja, ja. Åh, hey, en kvindelig. Ja, ja. Yes, jeg kan brandvarme godt ud. Prøv at kigge på mig. Lyset sidder godt. Hej, Jax. Og alle de andre. Drop on, mit navn er Udsa. Så, bro. Jeg er den sidste, der fik 500, hvis du skulle høre noget. Nej, nej, nej. Fuck, det kunne være hjertet det der. Det var god RNG. Så er det bare nej. Nøj, altså, hvor fucking skovler du så meget for, mand? Du har fucking håndboldhår for syre, mand. For helvede. Ja, tak. Det er lige på millimeter over. Hvad helvede? Altså, er der en kø, altså? Kø til hvad? Til at spille mod ham? Ja, ikke lige nu, nej. Jeg har 1000 kroner i puljen. Ja. Altså, ja. Det er ligesom når man er på klub. Ham, der har flest penge, kommer ind først. Ja, hvem har med mig? Jeg har, før, jeg har 56 kroner. Hvem har med mig? Jeg har 56 kroner! Så har jeg mere. Jeg er nu ikke sjov. Hvad er det? Fire tomme flasker, ikke? Hvad fanden til 3 kroner? Jeg tjente 8.000. De var væk efter 3 dage. Ja. Jeg lov. Fordi jeg skulle have en iPhone. Jeg har 56 kroner.
så er der varme bag i køen, boys. Jeg har set Jacks video, hvor han siger, at man skal ikke have en Samsung, så jeg købte det af. Han skal fandme ikke have en Huawei.